Mester stjerne advokat. Hvor end jeg går hen, så går pigerne græssag. En retssag er ingen sag. Jeg giver dem det glatte læg. De tuder lidt i skyld, når de får tæv for tredje gang i dag. Men jeg klapper dem på ryggen, når de forlader salen med du. For syvende gang i den uge taber advokater til, at det hele lidt for tungt. Når de humper hjem til kuglen og spørger, hvorfor de har så. De spørger måske, når jeg tager en dræbt eksemplar. De jure svarede nej, men de facto er det jeg. Hvis der en ting, jeg er det helt enig lidt. Jeg kan ikke lade være, burde det søge op og til. Der er en kultur. Man vinder, når man laver pis med folk, jeg kender. Selvom man ser godt ud på plakater med sit smilende ansigt og sine fine liberale prædikater, er det vigtigste i loven at få gang i byråkratiet og få skabt lidt besvær. For det første andres fatning er det hele af nul. Er det let for mig at læse loven og finde et hul? Vi spurgte dem et spørgsmål, et juridisk slagsmål. Når vi er færdige, vil det bringe os en opskål. Det er nemt, det simpelthen det er helt lige til. Spiller jul og spillet vinder lige når jeg vil. Jeg kan jo ikke lade være. For at blære med mig at sige det som det er. Her er en god advokat og en lige så fed rapper. I må have mig undskyld, mens jeg står og dapper. Disse borgmester venter ikke, så lad os komme i gang. Jeg er